Godmorgen, friends, og velkommen til den her video. Vi er netop stået op i Columbus på Samsø. Good morning. Good morning. Milles. Good morning. I dag vi har sovet hernede i nat. Vi har lige slået sengen op, og Emil han har sovet deroppe, og vi har også lige slået sengen op. Jeg har faktisk sovet overraskende godt i nat. Jeg synes ikke, der har været så koldt, som vi var bange for, der ville være. Det er gået bedre end forventet. Men klokken den er lige nu 7:15 eller sådan noget. Emil han har lige noget virtuel undervisning på sin telefon. Og vi skal til at lave kaffe, fordi at hvis I kan huske vores sidste vlog, da vi var i Hamburg, og vi måtte ringe til vores far for alt muligt, der kunne vi ikke nå at bruge Bluetooth. Men Emil og jeg, vi tror, vi har fikset Bluetooth, og det vil sige, at i dag der kan vi få morgenkaffe. Hvordan var det, du gjorde det her, Emil? Thank you. On my skin, beginning to thaw from within. Det larm, I kunne høre i baggrunden i før, det jeg tror, det er kommunen, der var her og slog græs. Hvis I ikke har set vores seneste vlog, så ved I jo slet ikke, hvor vi har sovet i nat, men det er simpelthen et af de mest flotte steder, jeg nogensinde har set i Danmark. Virkelig, virkelig pænt, og Idi, hun sidder hernede og skærer vandmelone. Hvad så, Idi? Så er vandmelonen. Det er vandmelonen med en udsigt, hva'? Tak. There you go. Thanks. Jeg smager det bare sommer, ikke? Det smager ægte af sommer. But they've all gone out the window of this car. And when I feel the wind on my face, all that ever was is a wreck. Så er der morgenkaffe og morgenvandmelon med en meget flot udsigt. Prøv lige at overveje at bo ved den der gård dernede. Ja. Altså, den er sygt, som den ligger seriøst helt ud til vandet. Den ligner sådan en rigtig dansk skov. Vi er på vej ud for at se, om vi kan få en lille bitte smule morgenmad. Bare en bolle eller en toast eller et eller andet. Vi har fundet noget, der åbner her om 4 minutter. Det er som om, at meget på Samsø her først har åbent i weekenderne. Men nu må vi se, om det lykkes os at få lidt morgenmad. Vi kører marmelade med rom. Ej, venner. Det er lækkert. Så vi skal næsten købe noget brød og smør, og så prøve at se, om vi kan putte det her på. Emil han spottede et gadekær og erklærede, at han synes, det var mere hyggeligt, det her gadekær, end det gadekær, vi har i vores by derhjemme. Og giver ham en lille smule ret. Det er virkelig, virkelig hyggeligt, det her. Today and not tomorrow, there's no... Man føler, man er i sådan en alle vi bare i Bullerby by. Yeah. Ikke? Er det ikke rigtigt? Jeg synes, det er vegetarisk. Lid, når man bor i en camper. Så må man lige finde sin nødtagetur her, ikke? Så altså. Man kan have glat hår, en mærkelig træder. Og lidt morgenfestival. Cuteste lille café. Hun var virkelig sød, hende damen, der havde det. Og vi har fået alle sammen en vegetar-sandwich med Vesterhavsost, avocado, syltet rødløg, pesto, solbærkompot, stikkelsbærkompot. Nu har vi sat os ned på en bænk nede ved gadekæret. Har fandme helt det. Ja. Cheers. Det er vildt lækkert. I just wanna.
Lige nu der er vi i gang med at køre. Emil har set en Rolls Royce, han kan slet ikke håndtere det. Lige nu der er vi i gang med at køre rundt på hele øen. Og sådan, vi har bare besluttet, at vi stopper der, vi har lyst til at stoppe. Og det har faktisk været rigtig meget på i gårdbutikker lige nu. Er det det her, der er gårdbutikken? Så her. Samsø marmelade og saft. Ej, det er sådan en hjemmehæklet kaklet. Ej, det er faktisk... Ej, den blå der. Hvilken bil vil du helst have, Emil? Det er klart, den der. Ikke kun det er det perfekte tidspunkt, vi har ramt Samsø, tror jeg, fordi der er lunt i dag, solen skinner, men har næsten ingen mennesker, fordi det er en onsdag i maj, så folk er i skole og på arbejde. Så vi har ramt en rigtig god dag. Jeg tror lige, vi stødte på en skoleklasse eller sådan noget, der måske er på lejrskole. De er i hvert fald virkelig nyttet og søde og glade og vinket. Samsø Beach Club, lige her. Perfekt sted. Jeg kan godt se jer som club owners. Og det værste er, at det kører faktisk virkelig også godt selv. Altså. Jeg tror, vi kan åbne sådan en dag om ugen i 3 måneder. Så er der ikke rejse, så der ikke bliver mindst tilbage. Jeg er ikke så meget skovmand for. Selv jeg faktisk godt kunne tro, at jeg kunne overleve alene i vildmarken. Vil du godt kunne overleve alene i vildmarken? Det tror jeg ikke. Jeg tror, jeg har vundet for ham. Ej, det tror jeg ikke, du vil. Jeg tror, jeg kan vundet for mig bedst. I det? Det tror jeg. Det er et par timer siden, at vi sidst snakkede sammen. Vi er tilbage i Columbus, og vi er på samme spot, som vi var ved i går aftes. Ved Ballebjerg, nemlig. Jeg har lige vundet Jatsi. Vi har lige siddet og spillet en omgang Jatsi, og Emil han tabte, og det er han ikke særlig glad ved. Og nu skal vi til at lave en aftensmad. Og hvis I fulgte med dengang, vi kørte i den der autocamper i Europa, hvor vores far også var med, så I, at det her det var faktisk vores standard aften. Vi spillede Jatsi, og så lavede vi sandwiches med tun og tomat. Og det har vi simpelthen været i Brugsen og handle ind til i aften. Så det er det, vi skal have til aftensmad. Sandwiches, tun og tomat. Det bliver mega lækkert. Så er der faktisk nogle piger, der har skrevet til os, at de er lokale her på Samsø. Og vi har lyst til at drikke en øl med dem i aften, så vi har overvejet lidt, om vi skal invitere dem her op til Columbus og lige så drikke en øl med dem. Men det var vi at se. Nu skal vi i hvert fald fast have en aftensmad. Jeg kommer aldrig nogensinde til at komme over, hvor smukt her er her. Virkelig, altså vitterligt, så pænt. Det føles en lille smule som at være i sådan noget Schweiz eller sådan noget. Og vi er på samme sø. Så er der serveret, venner. Simpelthen. Øj, hvor er det lækkert. What a classy meal. Delicious, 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 delicious. Der er mange delicious'er. Skål. But I can tell that you have something on your mind right now. But I will make you forget. Hey venner, vi fik slet ikke afsluttet vloggen i går. Lige sige hej, Milus. Hej. Vi endte med at invitere de her piger over, og vi sad og drak øl, og det var sindssygt hyggeligt, vi spillede smask hele aften. Og vi var virkelig glade for, at vi gjorde det, for det var sådan ret grineren også at lære nogle lokale piger fra Samsø at kende. Så vi kom først lidt sent i seng, og har så besluttet i dag ikke at tage morgenfærgen, men middagsfærgen. Så nu er vi på vej ned for at få noget morgenmad. Jeg tænkte lige, at jeg ville tage en lille smule mad. Vi tager tilbage til det sted, hvor vi også spiste sandwiches i går. Vi købte jo den der marmelade i går, og vi har købt også noget brød, så jeg tænker, vi skal have en kaffe hos hende der, og så skal vi have med brød og marmelade og lækkert. Bare lige svært nu, når jeg børser tænder. Det smager så appelsin. Og får den der helt bitter smag. Smager det rom? Men det er ikke sådan kraftigt rom, men det smager bare fint. Er du lidt træt? Man skal have, man skal lide det smager sådan, ikke? Og så er den virkelig god og virkelig, virkelig varm americano. Så smager americano altid bare sådan skold freaking hedende. Men bon appetit! If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes. I know you're all about the good vibes. We are all about the good, the good vibes. We are all about the good times. Dance until it feels alright.